Rønnevang Skole er en helt almindelig folkeskole, og vi er beliggende på tre matrikler. Der er to matrikler, der har indskolingsklasserne fra 1. til 5. klasse, og nu står vi i udskoling, hvor vi har elever fra 6. til 9. klasse. I udskoling er der 4 spor, men da vi også har modtagerklasser og vores kompetenceklasser, så har vi ca. 500 elever her. Og det er 500 forskellige elever. Vi har 30 forskellige spor repræsenteret på skolen. Og det med mangfoldighed, det ser vi som en gave til skolen, fordi alle de her mange forskellige sprog og kulturer, der bliver repræsenteret, det er med til at udvide vores allesammens verdensbillede. Vi er jo lige prøve, ikke? I udskolingen er vi lidt særlige på den måde, at vi har en 6. årgang, hvor man har nogle særlige 6. klasse aktiviteter, og efter 6. klasse, der vælger man så at komme i linjeskole. Og linjeskole betyder, at man vælger noget, som man er særligt optaget af. Og det beskæftiger mig så rigtig meget med en der om ugen, hver onsdag. Vi har 4 linjer på vores skole. Det er Art & Performance, det er Science, det er Krop & Sundhed og det er International Linje. Det, man har oplevet i udskolingen i rigtig mange skoler i Danmark, det er, at når man kommer i 8. klasse, synes man, at nu har man gået i skole længe. Og man har prøvet det hele før. Og nogle børn de bliver lidt skoletrætte, og specielt har drengene været udfordret i forhold til det med at gå i skole. Så da vi skulle lave en ny sammenlagt skole her, så tænkte vi, hvordan kan vi lave en lidt anderledes skoleuge, der gør, at der er nogle dage, hvor det måske kunne være ekstra spændende, og så kan man bedre holde ud, at der er nogle dage, der ligner lidt mere den skole, man har været vant til længe. Og derfor så besluttede vi os for at lave en linjeskole, og det er vores børn rigtig, rigtig glade for. Selvom vi har linjeskole, så har vi også lige så mange dansktimer, lige så mange fysiktimer, lige så mange matematiktimer, som man har på alle andre skoler. Og når man slutter af med at gå i skole og skal til afgangsprøve, så er det fuldstændig samme afgangsprøve, man tager som på alle de andre skoler. Men det vi gør, det er, at vi prøver at få fagene til at hænge mere sammen på linjedagen. Det gør, at vi har mulighed for at tage meget mere ud af huset, vi har mulighed for at være meget mere praksisnære, vi har mulighed for at invitere folk ind i vores skole eller gå ud i verden og se, hvordan det foregår i virkeligheden. God. Når vi taler kvalitet, så er vi også optaget hele tiden at holde øje med, om børnene nu lærer det, de skal. Hele tiden at gå ind og kigge på deres test, hele tiden se på deres trivsel i klassen, og hele tiden måle på, om det vi gør godt nok, eller vi kunne gøre tingene bedre. Og det viser sig stille og roligt i vores resultater. Grønvang Skole havde de fineste afgangsprøveresultater sidste år i forhold til tidligere. Og hele Hillerød Kommune ligger nu som nummer 9 af landets 94 kommuner. Så vi har bootcamp for de børn, som har brug for et særligt fagligt boost. Vi har turbo-matematikklasser for de børn, som er rigtig dygtige til matematik og som gerne vil være endnu dygtigere. Vi samarbejder med gymnasieskolerne i Hillerød, både STX, HTX og HHX, om at lave spirende talenter for de spirende akademiske talenter, kan man sige. Vi laver gruppeordninger for de børn, som har lidt svært ved at finde ud af at være inde i klassen, og som har brug for at lige komme ud og få hjælp et kort stykke tid. Så på alle måder så prøver vi at ramme det enkelte barn der, hvor det er. Så det er dels en tænkning i forhold til, at det er fællesskabet, det bærer, men det er også at møde det enkelte barn, lige præcis hvor det barn er. Så man skal behandle krisen godt, så vi også kan få det godt. Vi arbejder også med fællesskab i vores skolefond. Vi har en skolefond til fællesskab og trivsel, hvor vi hver år samler penge ind til fællesskabet. Vores skolefond, den får penge dels fra, at vi har sælger julekalender til jul, og så holder vi lørdag efter påske en stor martesdag her på udskolingen, hvor alle klasser dyster om at tjene flest mulige penge til vores fælles fond. Vores motto eller på vores logo står der sammen om læring, og det at være sammen om at lære, det er meget vigtigt for os. Det er vigtigt, at klassefællesskaberne fungerer, og at det er i sammenhæng, at vi lærer af hinanden og med hinanden.